Godmorgen og velkommen til mit Albæk Design. Jeg har lige åbnet butikken. Jeg håber lige inden der kommer nogen, at jeg kan give et lille tip videre. I går aftes så sad jeg og strikkede Ellens kjole. Jeg har strikket den før. Den hænger lige her. Og der synes jeg, det var utroligt tungt arbejde at sidde og strikke de her små ærmer. og samtidig med, at man havde hele kjolen færdig. Og der var mange gange, man skulle sidde og rotere med det her store arbejde. Og jeg er ved at strikke den igen, og så, så har jeg tænkt, hvordan kan jeg gøre det her anderledes? Så det, jeg har gjort den her gang, det er, at jeg efter har sat ærmerne på hold, har strikket sådan en 5-6 øh, omgange, og så har jeg faktisk sat kroppen på hold. Så nu strikker jeg ærmerne færdigt, mens jeg kun lige har sådan et lille arbejde her. Og jeg tænker, at det kunne jo faktisk også godt være en metode til andet top-down arbejde, når nu, at vi, øh, at vi skal sidde med vores bluser, så man kan godt sætte sin, øh, sin bluse på hold, sætte det på en maskesnor, hvis man gerne vil øh, prøve det, selvom man sidder og strikker ærmerne, inden man har strikket hele kroppen. Håber, I kan bruge den her lille idé til noget. Vi ses i butikken. Hej!